der er ingen, der vil tro mig. Gravid som 14-årig. Hvad vil mor og far sige? Og hvad vil Josef ikke sige? Og... Nej. Han lugter. Er der nogen, der har spist sild? Nej. Ej, jeg får kvalme. Ej, jeg må hellere gå i Matas og købe en graviditetstest. Eller, jeg må sige det til Josef først. Jeg må ringe til ham. Som venter, følg vinden mod din kind, mærk håbet i dit sind, i duften af en helt ny dag som venter. I dag bliver håbet tændt, og Gud er endelig sendt, sin engel som vil have hans plan for at kynde. Løft hovedet højt at se, Guds vilje med at ske, en helt ny tid, hvor jorden kan begynde. Kom, Maria, og vær fuld af mod. Kom, Maria, Gud har været god. Snart skal du føle vor frelser på jord. Snart skal du være kongens egen mor. Guds navn vil komme og give dig en søn. Han vil blive stor og åbne himmelen. Kald ham for Jesus, for himlen er nær. Kald ham for Jesus, frelsen den er her. Hvordan skal det gå til? Hvorfor er det Gud vil? Give en som mig en sådan ære. Ja, jeg vil tjene Gud og lytte til hans bud. Tænk, at jeg skal kunne så nye mig bedre. Kom, Maria, og vær fuld af mod. Kom, Maria, Gud har været god. Snart skal du føle vor frelser på jord. Snart skal du være kongens egen mor. Guds navn vil komme og give dig en søn. Han vil blive stor og åbne himmelen. Kald ham for Jesus, for himlen er nær. Kald ham for Jesus, frelsen den er her. Åh Maria, dans, åh Maria, dans, åh Maria, Gud har været god. Åh Maria, dans, åh Maria, dans, åh Maria, Gud har været god. Intet er umuligt, intet er umuligt, intet er umuligt, Gud har været god. Intet er umuligt, intet er umuligt, intet er umuligt, Gud har været god imod dig. Det kan jo ikke være rigtigt. Vi har ikke engang kysset. Det er så svært at forklare. Lige pludselig var han der bare. Hvem snakker du om? Har du fundet en anden? Nej. Englen. Han var vildt stor og lysende, og jeg blev helt vildt bange, for jeg vidste ikke, hvad det var. Men han sagde, at jeg ikke skulle være bange, og han sagde, at jeg skulle have mor. Og jeg tror på det, fordi testen er positiv, og jeg får kvalme.
simpelthen på lang måde. Ja, men det bliver vildere endnu. Englen sagde, at det skal blive en dreng, som skal redde hele verden. En superhelt eller hvad? Måske. Men det mærkelige er, at jeg tror på det, som englen sagde. Og jeg kan godt forstå, hvis du synes, det er svært at tro på, Josef. Jeg er bare så bange for, at du skal forlade mig nu. Skat, hvad har du gjort? Det vi havde sammen, det var virkelig stort. Et eneste slag, og alting er væk. Sig, hvor kunne du gå? Hvor fremtiden er knust, vi går hver sin vej. Alting var godt, indtil du svigtede mig. Et eneste slag, og alting er væk. Hvor kunne du dog gå? Hjertet er knust, længere springer af. Tænker på det, som du har fortalt. Sig det dog bare lige ud, som det er. At jeg må hellere gå. Vi vil have hus, og jeg skulle blive far. Nu står jeg her, er gjort helt til nar. Sig det dog bare lige ud, som det er, at jeg må hellere gå. Engang var du sød, engang var du rar. Nu fortæller Gud mig, at Gud er dens far. Et eneste slag, og alting er væk. Sig, hvor kunne du dog gå? Jeg går min vej, jeg skåler dit ry. Alting går i stå, jeg starter på ny. Et eneste slag, og alting er væk. Sig, hvor kunne du dog gå? Hjertet er knust, længere springer af. Tænker på det, som du har fortalt. Sig det dog bare lige ud, som det er. At jeg må hellere gå. Vi vil have hus, og jeg skulle blive far. Nu står jeg her, er gjort helt til nar. Sig det dog bare lige ud, som det er. At jeg må hellere gå. Hjertet er knust, længere springer af. Tænker på det, som du har fortalt. Sig det dog bare lige ud, som det er. At jeg må hellere gå. Sig det dog bare lige ud, som det er. Sig det dog bare lige ud, som det er. Sig det dog bare lige ud, som det er. At jeg må hellere gå. Sig det dog bare lige ud, som det er. Sig det dog bare lige ud, som det er. Sig det dog bare lige ud, som det er. At jeg må hellere gå. Hvad vil vennerne ikke sige? Skal jeg forlade hende? Nej, det er bare så svært. Ingen af det du tror er, som du troede. Alt det som øje selv kan kun forvirre, men glem alt det smerte og lyt til dit hjerte. Josef, hør min røst, lad troen vinde. For intet sted finder du en som hende. Alt det som øje ser kan kun forvirre, hun græder forbi. Ønsker kun du
Maria, nu finder vi snart noget. Jeg håber, det var det. Altså, der var mange mennesker, men jeg håber godt nok, der er plads til os. Ja, måske har de plads derinde. Nej, der er lukket. Det var ærgerligt. Måske nogle af de andre værelser. Ja, lad os gå hen og kigge her. Nej, Josef, nu kan jeg altså ikke mere. Nu er det lige... Bare lige et lille stykke ned, Maria. Så vi går ind her. Den vigtigste. Så kom, vi prøver derovre. Hallo, er der nogen? Min kone skal føre. Josef, vi må finde noget andet, så jeg kan ikke se her. Maria, nu tjekker jeg lige om den her. Jo, det skulle være lige her i nærheden. Ja, jeg tror, det er den vej. Nej, vent. Nej, nu bliver jeg forvirret igen. Nej, det er lige der. Det er der, hvor det er. Prøv at se den der stjerne, jeg har aldrig set en, der lyser så meget. Nej, det var da fantastisk. Jeg håber godt nok, der er plads. Gider virkelig. Sætter lige cyklen herovre. Hej, har du et ledigt værelse? Ledigt værelse? Ej, prøv lige at se, hvor mange mennesker der er her. Altså, der er simpelthen en hel by, der er fyldt med mennesker, som alle sammen vil registreres i den nye CPR-register. Jeg har altså ikke noget plads. Ved du hvad, jeg har altså en stol her. Jeg har en ægte ledig stol. Den kunne du gerne låne i nat. Du, undskyld. Hun ser altså ikke ret gammel ud. Er det dig, der er skyld i det? Ja, det kan man ikke rigtig sige. Måske alligevel, jeg ved det ikke helt. Undskyld, ikke rigtig sige. Er det sådan, at det er et donorbarn? Eller hun er måske, jeg ved det bedre, rugemor? Ja, det kan man faktisk godt sige. Det ser ikke godt ud, tror jeg. Tror du trænger til noget her? Skal se, værsgo. Du, undskyld, hvordan kunne sådan noget ske for sådan en ung, smuk pige som dig? Du kan da ikke være færdig med skolen, eller? Nej, altså, det kommer også lidt bag på mig. Det var ikke helt planlagt. Og jeg ved ikke, om jeg helt er klar til det her. Jeg mener, hvordan skal jeg få en uddannelse, og kan jeg overhovedet finde ud af at være mor? Men af en eller anden grund, så glæder jeg mig til det, og jeg er helt sikker på, at den lille dreng bliver noget helt særligt. Noget helt særligt? Ja, det siger alle møder om deres børn. Ja, men jeg er sikker på, at ham her er noget helt specielt. Jeg ved, at Gud har valgt mig til det, og jeg kan jo ikke andet end at vælge ham også.
som jeg vælger at plukke. Jeg sjæl og sind. Tusind ekstra sukke, som Jesus står herhen. Det er en fremmed bolig, du har den selv jo købt. Skal du blive trolig, du er mit hjertes skyld. Undskyld, jeg blander mig lidt, ikke? Men er du egentlig klar til at blive far? Er du, har I tænkt på, altså der skal jo blære og barnevogn, og I skal finde navn. Har I tænkt på det hele? Det ved jeg ikke. Der har været så mange, der har været imod det her. Men jeg beslutter mig for at være positiv. Jeg har valgt Maria, og dermed også vores søn. Og ja, Marias stjerne skal hedde Jesus. Jesus, sejt navn. Men der er ikke godt nok ikke mange, der har taget det valg, du har taget. Nej, måske ikke. Men jeg kan jo ikke svigte til nu. Og vores verden afhænger også af det barn, hun skal have. Det sagde englen til os begge to. Engle! Har I set engle? Wow! Ja, vildt ikke. Hvis ikke der var på den engel, havde jeg ikke været her nu. Og så har Maria været helt alene. Men jeg håber godt nok, vi når at finde et hospital. Et hospital? Er du klar over, at der er et hospital, det er altså 30 km den her vej? Det var langt, men jeg håber bare, at fødslen går godt. Jeg kan ikke tåle at se på. Det kan jeg altså heller ikke. Josef, jeg tror, vandet er gået. Nej! Maria, nej! Så vent lidt, vi får noget. Nej! Jeg kommer væk! Stop lige et øjeblik. Har du lige GPS med også? Nå, der er stjernen jo. Ja, det er flot. Det er flot. Se på det store. Hold da. Det er lige her i nærheden. Nu er der ikke så langt til Bethlehem. Se, vi skal lige huske, jeg har gave med her. Jeg er ikke sikker på, at den kan bygges.
Nå, men de er som ikke så kredsende, så det skal sagtens gå. Jeg var nede i Kvickly og køben, og der glemte jeg bombersoppen. Ja, du skal sige, det går. Det tror jeg. Og jeg er mere spændt på at se, at han ligner en gård. Nej, det er han jo. Ja, så er vi, Martin. Så er vi her. Ja. Se nu her. Jeg er også rigtig glad for, at du valgte os, Josef. Men jeg har det som om, at han valgte os. Han kom til os, helt almindelige mennesker, som ikke havde gjort noget for det. Og så valgte vi også ham. Jeg vælger ham også. Det gør jeg også. Det gør jeg også. Jeg vælger ham også.